nu lige pladen på noget. Har du hørt efter? Så får du lige igen. Først, så venter vi. Og når butiksejeren han forlader huset, så bryder vi ind ad døren her. Hvorefter vi går ind i butikken, over på det første kontor, og stjæler en kuffert med værdipapirer. Ud fra et tip har jeg fået at vide, at han får udbetalt pengene kontant for de motorcykler, han sælger. Og pengene de ligger op på hans andet kontor. Her. Brian, der er en alarm lige der. Det ved jeg godt, Tony, men min kontakt har fortalt mig, at han hver søndag går ud med haveoverfald, og der slår han ikke alarmen til. Så det er der, vi skal ind. Jeg har aftalt med Øjvind, at han holder ude foran og venter på os, når vi kommer ud. Nu går han. Hvor med maskerne? Det er her, vi skal ind. Brian, han har altså en alarm her, hvis du ikke får så. Tony, jeg har fortalt dig, at hver søndag går han ud med haveoverfald, og der slår han ikke alarmen til. Vel, i den tomme hjørne. Nå, okay. For helvede, den lås, mand. Vi er inde. Hvad fanden laver du, din tomme hjørne? Får du en maske på? Det skal bare snakke. Ikke nu for helvede! Kom hjem her! For helvede, mand, der er lås på. Tony, for helvede! Nu tager du det her seriøst. Nu tager du den kuffert, og så kommer du med ovenpå, for det er der pengene de ligger. Ja, okay, Brian. Så masken må, Tony. Her en delivery. Ja. De må være herinde et sted. Finder du noget? Ja, du har ringet til Tonys motorcykelforretning. Hvad fanden har du gang i? Nu hjælper du med at finde de penge. Og når vi har fundet pengene, så lægger vi kufferten og pengene ned i posen, så vi er klar til at komme afsted. Ja, Brian. Er det dem her, vi leder efter, Brian? Ja, Tony. Det er det. Så er det så, vi er rige, Brian. Ja, Tony. Du skal bare have tingene og ud til bilen. Nu er vi rige. Jeg kommer hjem nu. Vi kan også herinde. Hvad var det? Han har slået alarmen til. Du skal ligge helt stille. Nu tager jeg lige mask på, og han ikke ser mig. Tony, din tomme hjørne. Han er alarmen, går i gang. Løs! Løs! Hvad fanden laver du? Kom nu op, mand. Husk posen. Kør, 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 kør. Woohoo! Sådan, Brian. Hold kæft, Tony. Det var fandme godt, du gjorde det her. Ja, det glæder mig til at køre en godt, skal jeg sige. Skal du ikke se, hvad der er i posen? Hvad er det her, Tony? Hvor er pengene? Det er jo bare blade, Brian. Men det var hans haveaffald, din tomme hjerne. Nå, imens har vi stadig kuffert.
Den har jeg ikke, Brian. Vi skulle flytte, så den er væk. Kraft dig med for dårligt der, Tony. Tag den perfekte plan, kan du fuck op. Tag det herover og fald hvem til din mor. Du skælder mig hele tiden ud. Du viser dig op og skærer tænder. Hvorfor det er mig, der står på skud? Skulle vi ikke være venner? Du skælder mig hele tiden ud.